Du er tyk, har din mor tabt os en lille cigaret, eller hvad? Hvad? Har du spise det? Ja, så det. Og de fucking hækkepærer, som de ligger fucking fie, mand. Og se, hvor du skal have en fisk, der bliver vigtigt. Ja, har du vigtigt, hvad? Fede dyr, mand. Hold kæft, hvad er sådan en. Skal du på julemærket, mand? Fucking walk go, man. Åh, spis noget salat, mand. De fucking fede fuck dyr, mand. Fuck du! Du er fucking klar! Fucking hop i kud, mand. Man kan hoppe for dig. Virkelig, mand. Du er kraftedet med nok, mand. Så det er rigtig lystigt. Hvis du ikke modtager min hjælp, så kan jeg ikke hjælpe dig. Jamen, hvis jeg ikke får lov til at gå, så tror jeg, at det bare hænger mig i gardinet. Ja, du får lov til at gå for i dag, og så skriver jeg en besked til dine forældre. Super. Hej, det er Marianne, Lukas' psykolog. Er det Lukas' mor, jeg får fat i? Hej. Jeg vil bare fortælle dig, at vi desværre ikke kan have Lukas i behandling længere, da han ikke er villig til at modtage den. Hej, det er Gitte. Ja, det er Lukas' mor. Hvad taler du om? Selvfølgelig skal Lukas være i behandling hos jer. Ja, vi giver det et forsøg. Lukas, jeg tager på arbejde. Du tager bare afsted til psykolog. Jeg er ikke, altså, jeg er rolig. Prøv at se mig. Jeg er fandme ud og slå mig selv i hjælp, altså.